De har fundet en deroppe, som kan føre jer sikkert frem. Og de siger, at folk derfra, de har flere hundrede års erfaring med vejret, floderne og gletsjerne. Øen er helt anderledes end Danmark. Folk der, vejret, vinteren er helt forskellige. Mange flytter fra østkysten på grund af vulkanen, der er gået i udbrud. Ja, I passerer jo nok ikke lige forbi vulkanen. Det kan godt blive svært at aflæse floderne, som kan stige mere end normalt. Folk siger, at vulkanen den udsender en stank. Som om at jorden har skidt i bukserne. Elske fader, min herre Gud, som har skabt mig derinde. Det skrider ikke frem efter min liv. Jeg kan ikke rejse mere. Jeg kan ikke sove her i nat. Jeg kan ikke tale med nogen. Jeg kan ikke være mere med de her mennesker. Tag tilbage. Rejs hjem. Eller bliv her og dø. Jeg ved godt, at din opgave indimellem kan forekomme gigantisk. Der er jo ikke nogen, der bilder sig ind, at det bliver nemt. Og derfor bliver du udvalgt. Men glem det. Og tænk på apostlene, der blev sendt ud for at prædike for verden. Hele verden og alle i den. Denne elendige, ynkelige flok ensomme mænd. Men de gjorde det. Og af den grund er ingen opgave umulig. Og derfor er din opgave heller ikke umulig.